sig i Bilka. Den har grimmest tøj på. Jeg har glemt mine bagetøfler fra H2. Ups. Jeg var til træning ude i Elvefag. Vi havde bare en kælling. Fordi jeg træner. Ja. 22 grader, tøsevand. Den anden tidsrig. Hvad er det, du skal mig? 64 uger. Du sender noget til mig. Nej. Det var så Bilka.